Vi anbefaler dig at se denne film, inden du starter med at anvende en dressbody til på- og aftagning af støtte- eller kompressionsstrømper. Dette er en visuel guide til på- og aftagning af støtte- eller kompressionsstrømper ved hjælp af Bodydress Kombi på og af med en friktionsplade og glideslip. Når du anskaffer dig en støtte- eller en kompressionsstrømpe, skal du huske at bede din bandagist om en strømpe med lille forlængelse. Det er den samme proces for på- og aftagning af strømpe med såvel åben som lukket tå. Denne proces udføres bedst på et hårdt underlag, sten, parket eller laminatgulv. Hvis du har gulvtæppe i stuen, så anbefales det at tage strømpen på i et andet rum. Hvis du gerne vil være selvhjulpen, så kan Dressbody Kombi anvendes til på- og aftagning, vel at mærke uden at du skal kunne bukke dig ned til fødderne. Dressbody leveres med følgende produkter: Dressbody Kombi af og på til aftagning og påtagning, en friktionsplade og en glideslip. Der er nogle brugere, der anvender handsker, men det er som udgangspunkt ikke nødvendigt for at anvende Dressbody-systemet. Det anbefales at sidde på en højrykket stol, som ikke er for høj, og hvor du kan nå gulvet med din hæl. Påtagning. Bente vil nu demonstrere, hvordan du kan tage støtte- eller kompressionsstrømpen på og af med Dressbody-systemet, altså med en Dressbody Kombi sammen med friktionsplade og slip. Start med at lægge Dressbodyen på bordet oven på friktionspladen. De gule og de blå kugler skal være ind imod dig selv. Tag støttestrømpen i hånden og placer den med hælen imellem de gule kugler. Påsæt nu støttestrømpen på de gule kugler indefra og ud. Tag slippen i hånden, så slippen hænger nedad. Put nu slippen i åbningen af støttestrømpen. Det er vigtigt at sidde på stolen på en måde, så fødderne er på hver sin side af friktionspladen. Pladen skal lægges på den lange led væk fra dig. Sæt nu Dressbody på enden af friktionspladen med åbning og slippen imod dig og under stolen. Glid foden ind i åbningen af støttestrømpen. Træk i Dressbody med foden og åbningen imod dig selv. Husk at sætte hælen imod friktionspladen, indtil hælen er på. Løft foden og træk støttestrømpen på med Dressbody, uden at de blå kugler rører ved gulvet. Pres hælen med korte ryg imod friktionspladen, indtil foden og hælen er på plads i støttestrømpen. Husk at bruge den modstand, som friktionspladen giver dig, når du sætter hælen på den. Træk Dressbodyen længere op til under knæet i takt med, at støttestrømpen kommer mere og mere på. Støttestrømpen kan nu tages af de gule kugler. Træk i slippen, indtil den er ude af strømpen. Hvis der er brug for at rette på strømpen, så kan dette gøres ved at rette foden på friktionspladen. Ekstra muligheder. Hvis der er brug for at rette på strømpen, kan du bruge de blå kugler til at presse disse imod støttestrømpen, indtil strømpen sidder som den skal. Aftrækning af støttestrømpen. Til aftagning af støttestrømpen, så bruger du de blå kugler på Dressbodyen og friktionspladen. Du sidder på stolen med friktionspladen foran dig på den lange led. Placer friktionspladen 1-2 gange pladens længde. Sæt Dressbodyen på som vist, og løft det øverste af støttestrømpen over de blå kugler på begge sider. Pres nu de 2 blå kugler bagud. Hvis ikke du presser langt nok bagud, kan du opleve problemer med at få støttestrømpen ned over hælen.
Pres nu ved hjælp af dressbodyen støttestrømpen ned, indtil den når gulvet. Pres nu dressbodyen så langt fra dig som muligt på friktionspladen, og træk din fod med korte stød ud af strømpen. Så snart den nederste del af støttestrømpen er forbi hælen, så er det let at tage foden ud af strømpen. Tillægsmuligheder. Anvend dressbody med hjælp af sliprund. Hvis du har problemer med at skubbe den nederste del af støttestrømpen af, kan vi anbefale dig at anvende en sliprund glideslip som supplement. Sæt slip på bagsiden af læggen og sæt den fast med det hvide bånd. Vær sikker på, at sliprund ikke vikler sig rundt. Sæt nu støttestrømpen uden om de blå kugler på begge sider af dressbodyen. Sæt de to blå kugler så langt tilbage på læggen som muligt. Så er det nemmere at få støttestrømpen af rundt om hælen. Skub støttestrømpen ned indtil den når gulvet, og sæt dressbodyen så langt ud på friktionspladen som muligt, og træk foden ud med små korte træk. Så snart støttestrømpen er ude, er det let at tage den af foden.